Hej, velkommen til her den 1. december på Bierstube. Vi holder den vores egen udgave af vores julekalender hernede, og jeg har simpelthen slæbt den dumme af de dummere med her ved siden af mig. I kender ham nok, de fleste af jer i hvert fald. Jamen, jeg er dumme. Vi skal igennem 24 øl. Derover så prøver vi på at rate vores øl i en skala fra 1 eller på 1., 2. og 3. pladsen. Så som vi simpelthen har vores vurdering af, hvad der er de bedste øl, vi har hernede på Bierstube. Det bliver pisse godt. Og sjovt. Og stivt. De for real, jo. Bare kast den, vi har rent øl. Og så er det vist også en smagsprøve. Allerede nu går det galt. Vi skal lige... Skål! Det kunne være værre. Det kunne være værre. Ja, den ligner sådan lidt sådan en gang morgenrig. Ja, eller en klassik, der har stået i 18 år. jeg tror faktisk, at det er så vidt en karakter. Den rammer på første plads. Det er også den bedste øl, jeg har fået i dag. Ja, så det, også mig. Jeg tænker, det er noget mere. Tillykke med det. Ja. Tak til julebryg. Det er godt arbejde. Det er noget af det bedste, Royale faktisk kan komme med længe. Vi kører nu en dyst med jer to. Og jeg stiller jer spørgsmål, og så skal I bare vurdere, hvem af jer, der er bedst af det. Okay. Jeg vil gerne svare inden. Det er mig. Ja. Hvem er størst? Enig. Altså, jeg mener maven, men... Ja, det gør jeg ikke. Hvad fanden er det? Nej, er det ukogt minister? Nej, det er bare fag. Nå! I har nu 30 sekunder til at lave det længste marcipanbrød. Det længste marcipanbrød? Yes. Hvornår må vi starte? Det må I nu. Yes! Ej, var du god? Hvad fanden? Du har sgu da også spørge dig alt muligt. Det er fucking snyd jo. Og tiden er gået. Stop. Det er nu at gøre. Ingen snyderi nu, Mikkel. 55,5. Tamer. 53. En halv, tak. Ja. Tak for kampen. Tak. Og undskyld, Royale, for spild af øl. Det var blasfemisk. Det var faktisk en anstændig. Nå. Men der er ikke andet at sige end følg med igen i morgen, hvor vi skal smage på endnu en ny, dejlig, lækker øl. Vi glæder os helt vildt til at se jer. Tak for i dag. Tak for i dag. Husk, at vi i dag har vores raffelturnering kl. 20.00.